101%. What's dein Magma? Blender. Handboy. Nee, nu. Jeg kan vise dig den. Det er sådan noget. Minecraft. Så bare min tøj. Hvad? Jeg har ikke mit data. Nej. Hvorfor i dag fra? Er det hos Øjster eller? Det ved jeg ikke. Hvad er det så? Jeres internet, det er jo meget godt, vil jeg sige. Det er det altid. Jeg har altid godt internet. Åh, yes! Prøv kig. Den her er godt. Den er fuld. Og den har en udvikling, der hedder en gendar, og de er vanvittige. Mm-hmm.